til en station. Ja, kom bare nærmere. Jeg kan se nogle gutter, de kommer herover af. Om et par minutter, I kan nå det endnu i små her. Hugo på vej i mål fra 21 km turen af. Og nu kommer han, kan jeg se. Ja, men det er dog fuldstændig vanvittigt. Nummer 850, Hugo, prøv lige at se. Giv ham lige en ordentlig hånd her. Hallo, hallo. Hvor vi siger 6 minutter og 30 sekunder. Ah. Sådan. Ja, begejstring vil ingen ende tage. Ah, det er flot. 21,1 km i 7 minutter, mine damer og herrer. Spiller du mig, når du møder mig på din vej her?